Der findes en række risikofaktorer for atrieflimmeren, både for at overhovedet at få atrieflimmeren, men også for at ens atrieflimmeren udvikler sig til det værre, det vil sige flere episoder, længerevarende episoder og efterhånden atrieflimmeren i en mere eller mindre kronisk 24/7 tilstand. Heldigvis gælder det også for en hel del af de her risikofaktorer, at hvis man gør noget ved dem, så vil det også påvirke den indflydelse, de har på atrieflimmeren. For eksempel for overvægtsvedkommende, der ved vi, at overvægt på den ene side er en meget væsentlig disponerende faktor for atrieflimmeren, forklarer måske op imod 20% af den atrieflimmeren, der forekommer. Men vi ved heldigvis også, at hvis man formår at tabe sig, og det behøver ikke at være tabe sig meget, men hvis man formår at tabe sig 5-10 kilo, så påvirker man faktisk den indflydelse, som overvægt har på atrieflimmeren. Det samme gør sig gældende for forhøjet blodtryk. Vi ved, at forhøjet blodtryk måske forklarer 20-25% af forekomsten af atrieflimmeren. Men vi ved heldigvis også, at hvis man behandler et forhøjet blodtryk, så kan man også mindske den påvirkning, blodtrykket har på en uheldig udvikling af atrieflimmeren frem imod noget mere kronisk. En risikofaktor er også det, vi kalder for søvnapnø. Det vil sige, at man, når man sover, indimellem faktisk holder op med at trække vejret. Det er en tilstand, som er ganske almindelig faktisk, men som oftest i virkeligheden ikke er noget, man selv kender til, men måske nærmere den, der sover ved siden af. Fordi ægtefællen kan godt blive forskrækket, heldigvis da, når vi holder op med at trække vejret om natten. Det er ofte kombineret med snorken, og så kommer der pludselig en lang pause i snorken, som på den ene side kan jo være meget rart, hvis det har larmet mig rigtig meget, men på den anden side er udtryk for, at man faktisk overhovedet ikke trækker vejret. Det er det, vi kalder for søvnapnø. Og det er en risikofaktor også for atrieflimmeren. Og heldigvis igen, hvis man behandler søvnapnø, som man kan behandle med forskellige midler, så kan man faktisk også minimere den påvirkning, det har for atrieflimmeren. Andre risikofaktorer, som forhøjet stofskifte, der er det meget naturligt selvfølgelig, at man skal have medicinsk behandlet det, fordi det er en sygdom i sig selv, men behandlingen der vil også minimere den påvirkning, et forhøjet stofskifte har på atrieflimmeren. Og ligesådan kan vi sige for sukkersyges vedkommende, det gælder først og fremmest for det, der hedder type 2 sukkersyge eller type 2 diabetes, at der er en ganske betydelig påvirkning af risikoen for at få atrieflimmeren og for at atrieflimmeren kan forværres. Men hvis man behandler sukkersygen, så reducerer man også den risiko. Alderen er den allervigtigste enkel risikofaktor. Og det er den, der ved vi, at med stigende alder, så stiger vores risiko for at få atrieflimmeren. Det vi kalder for eksponentielt, det vil sige, at den stiger ikke bare lineært, altså stiger op som en ret linje, men stiger som en opadkrummende linje. Så alderen er en vældig, vældig vigtig risikofaktor, og det kan vi jo altså desværre ikke gøre så meget ved. Men vi kan gøre noget ved vores sårbarhed for atrieflimmeren ved at prøve at gøre noget ved de andre risikofaktorer, som at undgå at blive for tykke og sørge for at holde os fysisk i ordentlig stand, få behandlet blodtryk, der er for højt, og få behandlet andre af de medicinske tilstande, som kan give en øget risiko for, eller som giver en øget risiko for, at man kan få atrieflimmeren, eller at den atrieflimmeren, man nu engang har fået, udvikler sig yderligere uheldigt.